Og vi skal i gang med en god klassiker dag, selvfølgelig skal vi det, fordi vi skal nemlig i dag se på One and a Million Mistakes in Football. Det bliver unikt, det bliver lækkert, det bliver frækt, smid like, tryk subscribe, så er der ikke så meget at sige. Lad os se One and a Million Mistakes. Mistakes hedder det så, in Football. Den titel tror jeg alligevel ikke, jeg har set før, så lad os se. Lad os se, hvad det kan bringe. Jeg putter lige min mobil også på night mode, så jeg ikke nogen beskeder, mens vi sætter den lækre video sammen. Jeg er ready. AC Milan. Okay. Reklame. Here we go. Lad os se. Hvad har vi her? Hvad? Jeg ved godt, man skal kigge op, men man må da også have en eller anden feeling med, at man lige skal kigge ned og bare lige fororientere sig, hvor bolden er hele tiden. Det var mærkeligt fejl. Ambasaka. Det var stort. Jeg tror faktisk, at jeg var i offside, at det var en engang. Så det var insane. Men ja, venstre fod, højre bare, ja, det er så lidt. Nej. Tricky. Jeg ved ikke, om han vil, jeg tror legit, han vil smide ud til bakken, og så fortryder han i sidste sekund. Så han smækker tilbage til keeperen i stedet for. Fordi han kan se, at han bliver presset overfra. Og ja, det ender så i selvmål. Dumt selvmål. Lukaka, my favorite player. Oh my days, what a change. Ja, Checo, du skulle nok have startet inden. Just saying. No hate. Lukaka. Jeg ved, hvad der sker med ham efter sommeren, om han bare rører tilbage til Inter. Altså, ja. Yeah. Når han rører tilbage til Chelsea, om han så rører tilbage til Inter igen bare. I don't know. Er det bare Lukaku mistakes, vi skal se på nu, eller hvad? Ah, tænkte jeg nok. Ja. Det var pinligt der. Det var pinligt. Især på hjemmebane. Sådan ikke den her ting, men bare sådan alt det, der skete i den her kamp. Det var bare pinligt for West Ham. en bar på den her chance har jeg set. Yikes. That's a big, big yikes, dude. Den skal han score på. Hvad har vi her? Endnu en keeperfejl? Ja. Ja. Var det det? Det var det. Det er også bare sådan lidt, i de situationer, som Leicester lige nu, ikke? Skal bare bruge deres nøglespiller som Madison, og så laver han fejl. Det er kritisk. Hold det fast. Imponerende. No. Ja, der vil jeg nu sige. Jeg tror sgu ikke lige, der bliver straffet der. No. Hvad har vi her? River Plate. Han misser. Han skyder over. Ja, den er stor. Den er stor, sødvend. Puh, ja. Godt lavet. Det er færdigt, ligner det lidt de baner, vi spiller på. den har jeg set, ja. Og så blev han udlejet sådan dagen efter. Sådan noget lignende. Altså, det var ikke helt heldigt. Keeper. Ej, okay. Jeg ved ikke, om det er fejl. Det er nok bare mere sådan heldigt. Altså, det der, igen, det er også sådan en glitch på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad Drea laver. Det er så akavet for ham. Ja, han kan ikke engang vende sig om. Jeg ved ikke, hvad fanden. Men de... For helvede det også. Ja, men de, han er bare sådan totalt finished. Altså, han sidder og bare hygger på bænken, og nu er det bare Kepa show. All over. Og den brænder han simpelthen. Det er dommeren, der står i vejen, er det ikke? Jeg tror, jeg har set det klip før. Dommer for helvede det også. Yikes.
Incroyable. Incroyable but de Katarina Macario sur cette incompréhension. What? Ja, i stedet for at tage touchet, burde man da bare clear den. Fuck, den triller også sygt. Gør den ikke, eller hvad? Bare mig, der er også uheldig, at Mexico-manden der lige... eller, var det Mexico? Det ved jeg faktisk ikke engang. Men han, han lige glider lidt på vejen. Uff. Var det Matt Turner i målet? Eller hvad? Jo, det var det kraftedeme. Ja, den er også uheldig. Hvad har vi her? Foster for saveren også. Damn. Nå. No. Hvad har vi her? Åh, oh, keeper. Kips. Uff. Det der felt, det er jo også bare fuldstændig sindssygt, hvor fuck det var. Nå, so be it. Ja, der var faktisk mange fejl, jeg ikke havde set før, så det var dejligt for en gang at skulle nogle nye clips. Og generelt også mange kampe, hvor der var... altså, hvor det var store kampe, vi snakker Real mod Liverpool, vi snakker Chelsea mod Real, vi snakker, jamen ja, der var bare nogle store kampe, der var selvfølgelig også lidt nogle random kampe, men de kommer også i dem her, der var noget MLS også, og sådan lidt historie, men jeg synes også, der var mange store kampe, og det er jo Champions League ud, der er faktisk blevet spillet, nej, jo, der er blevet spillet noget Champions League ud, når den video blev uploadet, men ikke det hele, så lad os se, om der kommer flere fejl i aften, eller whatever, hvornår I ser den her video, I don't know, men prøv her, hvis I kunne lide det, hvis I gerne vil se flere fodboldreaktionsvideoer, smid like, tryk subscribe, og ses vi bare i næste video, peace!